Nu inviterer jeg... Version 2.0. Nu inviterer håndværker.dk til Danmarks største håndværkerfest. Mik og jeg, vi tager på roadshow i hele landet på jagt efter Danmarks bedste håndværkere inden for alle genrer. Og er du en af dem, så melder du dig bare til ind på håndværker.dk. Alle er velkomne, også selvom du ikke er medlem endnu. Håndværkerfest, så skal der danses. Det bliver om eftermiddagen, så det bliver ikke det sted dansearrangement. Jamen, der kommer vel damer, altså? Jamen, der kommer helt sikkert damer, men det bliver ikke en 50-50 fordeling. Ja, er det vel fadøl og pølser? Der er fadøl og pølser. Alt vil ikke spise. Og må jeg også tage en med hjem i hånden? Ja. Vi tager den igen. Vi ses i Valby den 28. i 9.